lukker vores dør 11:30 præcis. Min mor, hun vil ligge vågen. Min far vil tænde lys og stå op og spejde mod havelågen. Det er svært at gå gennem tågen. Vores nabo vil tro og rygter vil gro. Det er slet ikke let at sige farvel. Jeg burde sige nej, nu går jeg. Jeg gør det også nu uden debat. Den nærmer sig 12, men luften er kold. Besat. Jamen klokken er 12.